Hey du, længe siden sidst, så jeg får faktisk en hel del mails fra unge, og det er egentlig meget sjovt, fordi egentlig laver jeg videoer primært for iværksættere, men jeg får faktisk ret mange mails fra unge, der absolut ikke er iværksættere, og faktisk ikke har overhovedet nogen lyst eller interesse i at blive iværksætter, som har alle mulige forskellige spørgsmål. Og et af dem, jeg får faktisk i jævn mellemrum, det er sådan noget i retning af, skal jeg gå ud af skole, eller skal jeg blive? Og jeg synes satme, det er et stort ansvar at lægge over på mine skuldre og skulle sidde og hjælpe med det. Men jeg har sgu lidt sådan, at når man spørger mig, så er man sgu nok lidt ude i sidste mulighed. Så har man været mere eller mindre alle fornuftige mennesker igennem. Og så kan jeg tænke mig, at så kan jeg ikke gøre meget mere skade, når alt kommer til alt. Altså det spørgsmål, jeg ofte får, det er jo sådan noget med, at hej Martin, du ved, jeg er i gang med gymnasiet, eller universitetet, eller alt andet stil, og jeg er der, fordi mine forældre synes, det var en god idé, jeg ved heller ikke, hvad jeg skulle lave, osv. Og så vil jeg egentlig hellere være iværksætter, eller jeg faktisk egentlig altid drømt om at blive, eller et eller andet den stil, ikke? Og så er spørgsmålet jo så, ja, men du ved, det er jo altid godt at have noget at falde tilbage på, og så videre, og så videre. Og jeg må indrømme, min holdning er lidt, at det kommer sgu an på, hvad der er sagen, fordi altså det der med at flakke rundt mellem alle mulige forskellige ting og sager, det er som udgangspunkt sgu ikke så godt. Jeg ved godt, at jeg selv til dels har gjort det, og det er egentlig heller ikke noget, jeg er synderligt stolt af, og heller ikke noget, jeg synes er synderligt smart. Så det, jeg plejer ligesom at sige, det er lidt, hvad er årsagen til, at du startede? Hvis det er fordi, at det er noget, dine forældre mener vil være en god idé, og venner, der er presset, og sådan burde man osv., og du kan mærke, at det bare slet ikke er dig. Det er ikke fordi, du bare lige er blevet skoletræt, og lektierne er sgu lidt hårde, og det kunne også være fedt at sidde derhjemme og ryge hash, eller spille fodbold i stedet, eller sådan noget lignende. Jamen, men at der er noget andet, der trækker. Det kunne for eksempel være, at du er ved at få gang i en iværksættervirksomhed, og det begynder at virke, og nu begynder skolen at tage din tid, osv. Eller det kan være, at det studie, du egentlig altid har drømt om, ikke? Jamen, det kunne du ikke, fordi at forældre eller andre synes osv. Så mener jeg så klart, at så, for fanden mand, så gå ud og prøve det. Altså, vi lever sgu kun én gang, ikke? Og uddannelse kan man sgu altid få på et senere tidspunkt. Altså, hvis du har gang i din virksomhed, og lad os sige, at du kører løs på den i 2 år, og du så går på røven, jamen, så har du kraftedeme taget verdens billigste MBA. Altså, I tell you, det med at lære at drive sin egen virksomhed et par år, vil være langt mere, end man kan lære på nogen som helst form for handelsskole. Det er der ikke 2 sekunders tvivl om, og andre folk, der siger noget andet, de er fuld af pis, tro mig. Hvis det er et spørgsmål om til gengæld, eller du ligesom siger, nej, du ved, jeg er træt af gymnasiet, jeg er også skoletræner, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg ellers skal lave, og sådan noget, men det er, nej, så bliver du kraftet med gymnasiet. Det skal være, fordi der er noget andet, der trækker. Man starter sgu ikke bare et eller andet, og så quitter man det, fordi man ikke gider, og så ved man ikke, hvad man ellers skal lave. Det er fucking taberagtigt, ud over alle grænser. Vil man stoppe, fordi man ikke gider, og ikke har noget andet, der bare rykker for vildt? Ved du hvad? Så bliv der, hvor du er, og så gør det færdigt. Så har du sgu noget at falde tilbage på. Og så kan det være på et tidspunkt, ikke, i midt i forløbet, at du finder ud af, at der er noget, du hellere vil. Okay, men så er det fandme, fordi det er det. Og ikke bare fordi, at det er også lidt hårdt. Alting er hårdt. Tro mig, det at skifte til et andet studie eller lave en iværksætterforretning, det vil højst sandsynligt være 10 gange hårdere, end det, du har gang i øjeblikket. Så hvis det er det, der trækker, at du er blevet for doven, må du være, så bid tænderne fucking sammen og få til at gjort den skole færdig. Kan du have det rigtig godt? Og jeg håber ikke, at jeg får fucket for mange ting op nogen steder i Danmark. Hej.